Jeg vil gerne spille Cantabile af Paganini. Thank you.
tusind tak, fordi vi måtte komme, og tusind tak på Stefans vegne, at han må have lov til at være med til nytårskoncerten 2014. Helt sikkert ikke at præsentere det sidste nummer. I hvert fald ikke, hvis jeg siger, at det er det mest kendte violinstykke musik fra Fyn. Stefan, nu har vi lige hørt dig spille. To numre på violinen og et på klaveret. Det var jo vældig flot. Men sig mig lige, hvornår begyndte du egentlig at spille? Ja, da jeg var 4. Da du var 4 år? Nej, fem. Fem år? Ja. Og det vil så sige, og nu er du 11.
10 år. 10 år, det er mig, der vil have til at være 11. Du er kun 10, ja. Du har spillet 5 år. Ja. Det er fantastisk, så dygtig du er blevet på 5 år. Hvor meget øver du dig egentlig? En time. En time hver dag? Nej, to. To? Mm. En time eller to hver dag? Nej, to. To timer hver dag? Og hvornår går du så til undervisning? Om søndagen. Om søndagen? I København. I København? Ja. Er der en speciel violinlærer derovre? Ja, Alexander Sampolsky. Og han er rigtig dygtig? Ja, han er rigtig dygtig, og jeg går også til orkester. Også til orkester inde med ham? Ja. Er det så, spiller I et orkester? Eller øver du, hvordan man skal spille i et orkester? Det er sådan, bare sådan et strygeorkester. Sådan en lille strygeorkester? Ja. Hvor mange er I det? 30. Og så er det kun en lille strygeorkester, okay. Ej, lidt mindre, men ja. Det er et lille gæt. Ja. Men du spillede også på klaver her? Ja. Og hvor, går du også til undervisning i klaver? Ja, det gør jeg i Odense, på musikskolen. I musikskolen der? En gang om ugen? Ja. Og hvor meget øver du så på klaveret derhjemme? En time. Også, ej, hold op. Du spiller rigtig meget. Ja. Men du fortalte mig også, at du spillede også noget andet. Du spillede også fodbold. Ja, jeg spiller fodbold og svømning. Og du går til svømning? Ja. Hvor ofte spiller du fodbold? To gange om ugen. To gange om ugen. Hvad hedder fodboldklubben? TPI. TPI. I Odense? Ja, i Odense. Ja. Og spiller du så også kampe? Eller træner du? Ja, jeg træner og spiller kampe. Og spiller kampe? Ja. Hvad spiller du på holdet? Jeg spiller U11. U11? Ja. Og hvilken plads spiller du? Det er ikke, der er ikke faste pladser. Der er ikke faste pladser? Nej. Hvad så? Laver du også mål samtidig? Ja. Er du god til at lave mål? Ja. Det er ikke så dårligt at være det, når man er fodboldspiller. Og så svømning? Ja, det er om mandagen en gang om ugen. En gang om ugen? Ja. Så du har et rigtig, rigtig travlt program, for jeg, du fortalte mig også, at du gik i skole. Ja. Og det skal man jo. Og det vil også være godt. Hvad så? Hvad kan du bedst lide i skolen? Det ved jeg faktisk ikke. Er der ikke noget, der er bedre end andet? Jo, matematik er i hvert fald bedre end dansk, og historie er i hvert fald lige så godt som matematik. Så. Ja. Hvad så med sprog? Fransk, og vi har fransk. I har fransk? Og engelsk? Ja, og engelsk fra 0. Ja. Nej, det er ikke lige min yndlings. Er det ikke din yndlingsfag? Nej. Jeg kunne ellers forestille mig, at du kunne have nytte af at lære engelsk og fransk. Ja, nu kan jeg det noget, så. Ja, noget kan du. Ja. Ja. Det er godt nok, ja. Men musikken, det er det vigtigste. Ja. Det kan jeg forstå. Men vi glæder os også meget til, at du kommer til nytårskoncert her den 19. januar i Middelfart og spiller igen. For der var så mange, der var begejstrede for dig, da du spillede her i år i januar måned til nytårskoncert. Så det skal de have lov at høre igen. Det glæder vi os til. Ja. Ja, det bliver godt.